Hej derude. Jeg tror lige, jeg vil fortsætte lidt med en smule af min opvækst måske. For som sagt, så sagde jeg, hvis jeg gad ikke at gå i skole, det er slet ikke mig, jeg kan slet ikke forstå, hvad de siger i sådan en skole. Så min far var jo tømrer, og så kunne jeg jo da komme i tømmerlærer i en fart. Så nu skulle man jo lave dengang for at tjene nogle penge. Der fik man ikke lov at gå og fisen af. Så det blev jeg jo. Og sidenhen har jeg lavet mange andre ting, for det interesserede mig ikke rigtig. Men også som ung, ganske ung, jeg var god til at prøve at tage livet af mig selv. Jeg har både arbejdet på at drukke og smøre mig selv på alle mulige måder. Så. Op igennem livet har jeg da også prøvet at være virkelig derude, hvor man kan sige, at kroppen duede ikke mere. Jeg hængte op under loftet nogle gange og kigget på, og lægerne de har prøvet på at få gang i den krop igen, som jeg nok synes, når jeg hang deroppe og kiggede på den, at den er sgu ikke ved at komme ned i mere. Den duer jo ikke. Men af en eller anden grund, så må jeg ikke komme hjem. Så jeg er inde i den her krop igen og igen. Det er også måske været en god træning for at trække mig ud af kroppen, for jeg mener, det er en vigtig ting, hvis man arbejder med den slags, jeg arbejder med. Man skal være i stand til at være i 3 dimensioner på en gang, altså i kroppen og den lidt højere bevidsthed, og så helt deroppe, hvor jeg arbejder, når jeg arbejder. For når man er oppe i den bevidsthed, så ved man alt, for der er man en del af alt. Og jeg har da også oplevet flere gange, at jeg har været ved siden af kroppen, når jeg har arbejdet, så jeg har slet ikke vidst, hvor kroppen var henne næsten. Men som min gode ven Ole Giber, han sagde til mig, at jeg er jo en vædder, og jeg er endda meget midt i vædderen, og en vædder, han har travlt. Og så har jeg endda løbet på den der skandant der, som og jeg har ikke et dyt forstand på det. Men ud fra det, så skulle alting jo gerne have været sket i går, når jeg får en idé. Og sådan er det også, måske derfor jeg kommer galt afsted. Jeg kan sagt ikke rigtig lide at være. Jeg har aldrig kunne lide at være stille her, skal ikke bevæge mig. Så med en tilfældighed endte jeg jo en langturs lastbil en gang, og det tog mig faktisk over 25 år at komme ud af den og flakke Europa tyndt. Jeg behagede mig egentlig vældig dengang. Så kunne man jo bare flakke rundt og ikke forholde sig til nogen ting rigtigt. Men det kan jeg jo ikke blive ved med, så da jeg blev 50, blev jeg enig med mig selv om, at det skulle nok have slut. For der begynder man også i den alder sådan ligesom at finde sig selv, hvad man egentlig er her for. Og der gav jeg mig egentlig til at arbejde lidt mere med bevidstheden, eller hvad skal man sige, og egentlig nogle spiritist-ting. Med at snakke med afdøde, men det har nu aldrig rigtig behaget mig at snakke med afdøde. Jeg mener faktisk, det er upassende, fordi det er jo ikke en ret høj bevidsthed. Og jeg gør det kun i dag, at snakke med afdøde, hvis de direkte selv kommer og vil have snakket med nogle af dem, jeg har her. Og hvis der er en ordentlig besked med noget, der betyder noget, jeg mener absolut ikke, man skal kontakte dem bare for sjovs skyld. Og også fordi det er ikke ret en høj bevidsthed. Og så har jeg også den holdning, at hvis jeg endelig skal snakke med en afdød, så vil jeg vide, at det er en afdød, og ikke aflæsning af den person, jeg sidder overfor. Så dermed vil jeg have fat i noget fra den afdøde, som den, jeg sidder med, ikke ved. Så de skal ud og have fat i en tredje person, for at få at vide, om det er virkelighed. For ellers kan det jo bare være aflæsning af den person, jeg sidder overfor. Og det giver jo ingen mening i min verden. Jeg kan ikke tåle at have med noget at gøre, hvis jeg ikke er fuldstændig klar over, hvad det er. Der skal virkelig noget til. Jeg synes, jeg undersøger alt ligegyldigt, hvad jeg ser, så undersøger jeg det. Der kommer så også noget med, at man skal følge de ting, man har lagt til det her liv, mens man var en bevidsthed uden krop. Livet mellem livene. Og det er jo egentlig der, at man planlægger det næste liv. Selvfølgelig alt efter, hvor mange liv man har bagved sig. Og på det plan ligger man jo nogle spor, som jeg vil sige, man render nærmest i nogle pæle i det her liv, fysiske liv, hvor fysisk er det her, det er overhovedet virkelighed, eller er det et holografi, vi lever i der. Men jeg tager det som et skuespil at være her på jorden. Vi er nede og opfører et skuespil med nogen, og jeg har jo også set igennem alle dem, jeg har ført tilbage til tidligere liv og livet imellem, at det ligner ligesom om, at hver liv, man er nede i, der er man cirka en håndfuld af de samme, skal vi kalde det bevidstheder. Men jeg kan jo se, når jeg trækker folk tilbage til tidligere liv,
så er der altid nogen, de genkender fra det her liv. Og det ligger som regel omkring en håndfuld, som de kender igen her, som de er nede og laver noget nyt med. Og man kan være alt. Der er ingen grænser, hvor man kan sagtens være far til sig selv i et andet liv og sådan nogle ting. Der er ingen begrænsninger. Og det giver jo egentlig et godt indtryk af, hvordan det er. Men det der med at snakke med afdøde, som sagt, jeg mener faktisk, det er upassende. Men lad nu den ligge der. Jeg lever i en højere bevidsthed, og den har jeg selv søgt. Men lige den der med at følge noget, det kommer til at tænke på, at en gang, mens jeg var arbejdet med noget shippingværk i Aarhus, jeg har spildt min tid med mange dumme ting, kan man sige. Der kom jeg jo til, mens jeg arbejdede derhjemme med det, med behandling af folk i min fritid. Og fritiden var sgu ved at fylde mere snart med mine behandlinger end mit egentlige arbejde. Men der kom jeg til at se sådan ting som kraniosakralterapi. Hvad er nu det for noget? Og jeg har det altid sådan, at hvis jeg får øje på noget, så skal det undersøges til bunds. Så dermed måtte jeg jo have fat i den der dumme computer og se, hvad er det, og hvem er bedst. Og der fandt jeg jo Stanley Rosenberg, han skulle være mesteren. Så kort efter var jeg i Silkeborg for at skulle prøve at deltage i sådan en kursus og se, hvad de nu kunne lære mig, hvad jeg kunne bruge der. Og den første, jeg møder der, det er jo så Hedder Schmidt. Og vi har jo så levet flere liv sammen. Og den eneste grund til, at vi skulle mødes stort set, det var, at det var hende, der skulle sparke til mig i det her liv og sige, kan du huske, hvad du er her for? Du skal videre med noget helt andet, og så holde op med det der fysiske arbejde. Det rettede jeg mig selvfølgelig efter. Og fik mig egentlig ret hurtigt trukket ud af det der almindelige meningsløse arbejde, synes jeg nærmest. Hovedsageligt noget med at få noget papir hjem, der skulle på lager og sendes ud og trykke sådan nogle reklamer på, som så skulle smides væk. Det giver sgu ikke meget mening af livet, det gør det altså ikke. Så der gik det jo lige så stille over til, at jeg kunne arbejde med at behandle folk. Og så tog jeg en masse kurser i alverdens mærkelige ting, kan man sige, som snappet lidt op her og der. Men det, jeg laver i dag, det er ikke ret meget med noget som helst, alt det, jeg har lært mig undervejs. Men selvfølgelig har der været lidt her og der har givet mig et eller andet, som jeg kunne bruge længere hen ad vejen. Ja, mens jeg arbejdede med det, der var det ligesom om folk, de kunne ikke rigtig forholde sig til, at jeg bare satte mig til at kigge på dem, når de kom. Der skulle noget fysisk til, så jeg tog nogle massøruddannelser og noget, og studerede noget anatomi og fysiologi og hjerne og en masse andet, for at have noget at putte det her i og foretog mig, så folk nærmest kunne se, at manden har noget at hænge på væggen. Det har jeg så ikke mere. Jeg har for eksempel ingenting på væggen af den slags, vel? Det har jeg bare ikke. Jeg mener den slags diplomer, det kan bruges til noget helt andet, og tørre en eller anden bestemt ting i. For det giver jo ikke noget som helst om ens evner. Så væk med den slags. Det minder mig nu om, da jeg tog det der massør. Jeg skulle være lægeeksamineret. Det betyder jo så, at der var en læge, der skulle gennemlæse svarene og se dem i forhold til resultattavlen. Det var en fantastisk lægeundersøgelse, ikke? Problemet er, at jeg kan ikke lære noget som helst uden af, og vi skulle jo gå 100 muskler og vedhæftning og udspringer, jeg ved aldrig hvad. Og det kan jeg jo da umuligt lære uden af. Men jeg kan sgu se bogen, og jeg fik 100 svar ud af 100 rigtige. Så det var jo nemt nok, kan man sige. Det kan ikke bruges til noget som helst. Jeg havde aldrig fået diplomet, for de sagde, at jeg skulle gøre, som de sagde. Og jeg kan jo ikke bare stå og massere på en nakke eller nogen ting ud i det blå, for jeg kunne jo se, at der var noget andet i vejen. Og så er det jo det, jeg går efter. Jamen, jeg fik da det der diplomværk, som jeg ved ikke engang, om jeg har det mere. Så livet i dag, det er jo nok lidt anderledes, end jeg måske havde tænkt mange gange. Jeg har nu egentlig aldrig haft en plan med mit liv. Det har jeg faktisk stadigvæk ikke. Jeg lever i nuet og ser, hvad der sker. Jeg vil egentlig helst bare... Jeg tror, jeg skulle have været tigøjner, det har nok været bedre. Måske der er nogen, der synes, det ved jeg fra min YouTube, der er jo nogen, der skriver derunder, at de synes, de vil gerne have nogle, hvad kalder vi det på dansk, med cases med, hvad jeg har oplevet. Jeg kan da godt lige komme med en enkelt, jeg synes en af dem, der måske rykket mest for mig, eller der har været mange voldsomme tilfælde, men der var en, der kom ind. Der kom en mor med sin datter, hun var vel
først i 20'erne eller noget i den stil, og hun kunne faktisk ikke se. Hun var pludselig blevet blind. Og som hun sagde, at jeg skulle ikke i stand til at gå ind i døren uden hjælp, for jeg render i alting, og det var gået bum pludselig. Og hun var selvfølgelig opgivet, siden hun kommer her. Alle, der kommer her, de er jo som regel opgivet, så skal jeg jo lave det i stand på en gang, når lægerne har opgivet igennem flere år. Sådan er det jo. Og hvis man ikke kan det, så er man jo en amatør. Men jeg satte mig til at kigge på hende og faldt i trance over, som jeg forsvandt ud af kroppen, det gør jeg jo. Men i dag kan jeg styre det. Jeg kan godt være både i kroppen og en anden dimension, og så mindst snakke med mine kunder samtidig med, at jeg er i en anden dimension. Da jeg fik kigget dybt nok på det øje der, fik jeg ligesom et billede af, jeg kalder det slangen ind til øjet, altså kanalen. Og den var faldet slangen, det var nærmest faldet sammen som sådan en slatten brandslange, der ikke var vand i. Og jeg har jo ingen forstand på det, men så har jeg jo egentlig bare tænkt, at den skal ikke se sådan ud. Vi skal have pumpet noget energi ind i den og have den tyk igen. Og mens jeg sagde, at spekulere på, hvordan jeg gjorde det, og prøvede at pumpe noget energi ind i den og få den til at køre igen, så skete det faktisk lige pludselig. Fordi når man har bestemt sig til noget, så sker det jo som regel. Så det gjorde den så. Jeg synes egentlig, at når jeg kiggede med, jeg kan jo nogle tricks med det der, så jeg gik jo ind og kiggede ud af hendes øjne. Og jeg synes, at nu ser hun der egentlig godt nok igen. Og sagde til hende, at jeg prøvede lige at lukke de der vinduer op og kigge der omkring. Og sagde, ja, helt fint, sagde hun. Jeg kan læse titlerne på dine bøger. På mine bøger der ved siden af. Hun lå jo der på briksen, ikke? Så det lykkedes jo. Og så tog de jo afsted igen. Men skæbnen ville jo, at hun skulle på nogle undersøgelser. Jeg tror, det var i Vejle, hvor de ville tage nogle rygmarvsprøver og se, om de der kunne se rygmarven, hvorfor hun blev blind. Det hænger nok sammen. Jeg ved ingenting om det. Men det gav hende åbenbart så stor chok og en smerte, så hun blev blind igen. Så ringede de en gang til. Og sagde, om jeg kunne lave det trick en gang til. Men jeg sagde, nej, det er sgu ikke cirkus det her. Men kom. Og det skete en gang til. Jeg må nok sige, at jeg var selv lidt forundret, men og jeg ved bare, at jeg har ikke hørt fra hende siden, det lykkedes. Så det var lige en lille case her på afslutningen, så vi ses nok en anden gang derude. Hej.